Her er Tiger og Kenneth to bedste venner. I dag skal Tiger på date med veninde Laura, som han har mødt, da han var til samfundstjeneste for en grov voldsdom. Nu er Tiger kommet på rette spor, og Kenneth er helt sikker på, at det er nu, at Tiger skal ud og finde kærligheden. Den her date blev virkelig hård. Ja. Hallo, har du et billede af hende? Nej, desværre, mand. Nå. Selvfølgelig har jeg et billede af Laura, men jeg er hans picnic for det, hvis jeg viste det til hende. Du ved, den vil sige kaboom. Nu skal vi gøre Tiger klar til date på den hårde måde. Everybody jump. To venner skal nu afsted til søerne i København, hvor Tigers date foregår. De har lige valgt, at Kenneth skal med for at vurdere, hvorvidt Laura er hot or not. Og hvem er jeres og Tiger? Det er mig. Det er mig. Nu er jeg lidt forvirret, hvem er Tiger? Det er mig. Nej. Jeg så hende jo først. Det var min date. Jamen, så lad os lægge arm. Fint nok. Det er ikke fair. Tiger han får hende her. Hende skal jo nok forlade. Hun er simpelthen for fræk. 3. 2. 1. Hallo, kan vi ikke gøre det igen? Jo, men altså, det er interessant. Okay. Fucking smarte, bro. Kom bare, din svans. Fint. Jeg kan se, at det ikke rigtig går, det her. Så er der nok kun én måde at afgøre det på. Sten, saks, papir. Jeg er sikker på, at Tiger og mig får det rigtig godt sammen. Jeg tror sgu, jeg er til drenge fra nu af. Nå, Tiger, nu hvor vi er kæreste, så skal jeg lige have en sms hver minut, hvor du er, samt dit telefonnummer, samt koordinater. Og så skal jeg lige have indopereret den her chip, hvor det er, at jeg lige kan se, hvor du er henne hele tiden. Fuck! I wasn't born last night. I know these hoes ain't right. But you were blowing up a phone last night. But she ain't got a ring or no her ring on last night. Selvfølgelig vidste jeg det før, Laura. Den skal lidt ned. You all about her, she all about hers. Birdman Jr. in his place, no flamingos. And I did everything but trust these hoes. When a rich singer wants you, and your man can't do nothing for ya. Oh, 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 these hoes ain't loyal. Oh, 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 these hoes ain't loyal.